Nu har vi lavet garn, og så har vi fundet en rundpinde nummer 8 mm, og så har jeg sat maskemarkørerne således. Det her det er omgangens begyndelse, det er markeret med 2 maskemarkører, og så har jeg taget 3 masker og sat en markør, så har jeg taget 22 masker og sat en markør, så der er 3 masker imellem min maskemarkør her og 22 her. Så de her to, det bliver der, hvor jeg tager udtagninger ud til skuldrene, eller oven på skuldrene. Og den måde, jeg tager ud på, det er, at jeg tager ud i hver anden omgang. Så nu starter jeg med at tage ud. Og det gør jeg på den her måde, at jeg stikker ind i arbejdet, eller ind i den her mellemsnor. Og så tager jeg min venstre pind forom, og så strikker jeg vasken bagom. Så er der taget ud. Så strikker jeg videre til næste maskemarkør. Og jeg strikker løst. Det bliver lidt nemmere, når der kommer flere masker på. For det her det er sådan en mellemting med, om man skal bruge magisk lup, eller om man bare skal lade maskerne flyde over her. Jeg vælger så det sidste. Nu er vi snart over ved næste maskemarkør. Så. Den der. Der er lidt garn ud her. Yes. Så stikker jeg ind i længden her imellem maskerne og tager min venstre pind bagom og strikker masken forom. Så flytter jeg maskemarkøren, strikker de her 3 masker. 2, 3. Og flytter maskemarkøren. Og så finder jeg længden hernede. Den var der, og så tager jeg den forom, så jeg kan strikke den bagom. Nu kommer jeg til en af mine knuder, men jeg lader den bare være dobbelttråd her, og så strikker jeg den med ind i arbejdet. Jeg strikker videre til næste maskemarkør. Man kan eventuelt have papir ved siden af, hvor man markerer, når man har taget ud en omgang, så man ved, at man bare skal strikke en omgang ret bagefter. Hvis du har andre måder, at du hellere vil tage ud på med maskemarkørerne, så gør du bare det. Man kan også vælge at slå om nålen, og så strikke den bagom, når man møder den i næste omgang. Så kommer der sådan et fint hullemønster. Snart over. Sådan der. Og det her det er omgangens begyndelse. Så tager jeg linken her imellem maskerne, tager den op på min højre pind, tager den min venstre pind bagom, og så strikker jeg masken forom. Sådan. Det var en runde med udtagninger. Nu skal jeg bare have en runde uden udtagninger. Og så tænker jeg, at jeg vender tilbage, når jeg har strikket min udtagning her, i forhold til hvor mange omgang, at man skal strikke, fordi det ved jeg ikke rigtigt endnu, og jeg føler mig lidt frem, men ellers så strikker du bare det, som passer til dig. Det skal være så, du kan inddele arbejdet i krop og i ærmer, og så skal der jo selvfølgelig også være plads til ærmegab, og det plejer jeg at lægge på
på, hvor jeg slår 5 masker op i hver ærmegab. Men jeg vender tilbage, når jeg er nået lidt længere i min proces her. God strikkelyst.